var meget frustrerende som forælder, at man kunne se, at ens barn fungerede ikke rigtigt. Så det at først at få diagnosen, det er jo i sig selv, altså det er en hård proces, for man kommer også i en soveproces. Når man er ude over den, så gælder det bare om at få noget god vejledning. Så jeg synes, det er rigtig rart, at man kan komme herned, fordi de kender til det. Isabella fik en kugledyn, da hun blev 6 år. Og indtil hun var 6 år, havde hun egentlig ikke sovet rigtigt igennem. Jeg synes, det ligner så et legested for at være lege. Et sted, hvor man bare kan komme og låne nogle ting, så gør man hjem, og så kan man bare lege med det. Det synes jeg er ret dejligt. På Legeteket kan familier og fagpersoner gratis låne pædagogisk og udviklende legetøj og materialer til børn og unge i alderen 0-18 år, der har særlige behov og udfordringer. Når man kommer ind ad døren på Legeteket, så skal det være sådan et sted, man selv som bruger kan orientere sig lidt. Det skal være lidt ligesom, når man går ind i et supermarked og siger, dernede har vi den afdeling, og så har vi den afdeling. Så man i fred og ro kan gå rundt og lade sig inspirere af, hvad der er på hylderne. I Legetekets åbningstid onsdag mellem kl. 14 og 18 er der hver gang fagligt personale til stede. Der køres en turnusordning, så hver 3. uge kan brugerne derfor møde henholdsvis en tale-hørekonsulent, en specialpædagog og en fysioterapeut. De står alle klar med deres ekspertise og giver gerne gode råd. Leg er basalt så vigtigt. Det er jo starten, det er jo kimen til al læring. Vi ser jo tydeligt, at vores børn i kommunerne de udvikler sig, når de får den rigtige hjælp og støtte til det. Men det kræver også, at forældrene bliver vejledt og rådgivet i, hvad der skal til. Det her det er en leg. Det er simpelthen lege, men det er lege inden for nogle rammer, kan man sige, og få en vejledning til, hvordan du skal lege med barnet, på hvilken måde materialet skal bruges. Man kan ikke komme ind med for eksempel almindelige pubertetsproblemer og få vejledning. Det er ikke det her sted. Det her sted, det er, hvis der er nogle helt særlige ting, der gør sig gældende i forhold til barnet eller den unge. Talevanskeligheder, et uroligt barn. Hvordan får jeg mit barn til at sidde stille? Hvordan kan jeg få barnet til at blive siddende ved bordet om aftenen, når vi skal spise? Hvad er det, der gør, at det her det er lidt mere end det, der hedder almindelig udvikling? Det var noget for dig.